kasse med og bue. Jeg har 2 buer. Victor, giv mig den ene. Victor, vi følger så. Nej. Kan du se bue? Og du optager nu, eller hvad? Optager du nu, Victor? Ja. Jeg lægger sådan noget. Jeg har ikke engang lagt mærke til det. Undskyld, hvis jeg hører mig lige hvor det er bare på. Han valgte som at gå. Shit, jeg lægger lige nu. Altså, jeg hanger med. Hej YouTube. Men jeg tror, enten det var mit internet, eller så er det serveren, der lægger lige nu. Yes, har noget godt armor, Vitus. Det var SG1, du var inde i. Hvad snakker han om? Aner det ikke. Snakker han lidt i sin egen verden? Vitus, Jeg har ikke. Victor, prøv at se mit armor. Nice. Prøv at se mit. Har du Det var nogle en sko? god face. Victor, jeg har et træsværd til dig, for nu er jeg stensværd. Victor, bliv der. Ja. Victor. Giv mig sko. Og vi spiller inden for fedt, for det kan hvis vi ikke allerede har sagt det. Det tror jeg ikke, vi har. Jeg har en jernbrugsplade til dig, Victor. Nice. Du skal bare finde mig. Okay. Det behøver du ikke, jeg har en selv. Okay. Victor, jeg smider den ned i lavaen, så de andre ikke kan risikere at få den. Og så går jeg altså over og dræber nogen, fordi at den her video skal ikke bare sådan 5.000 år. Og der er en deroppe. Er dig, der er næsten fuld? Ja. Er dig, der har fuld guldrustning? Nej. Bortset fra hjelm. Nej. Har det? Nej. Lol, han er gået herind. Lol, Victor, jeg kan gå ind i stok, han kan ikke komme væk, fordi der er en gang, man skal gå op, ikke? Og der er ikke nogen udgang. Man skal gå ud af indgangen, ikke? Og så når man kommer, kan jeg bare totalt punkte ham. Jeg kommer og hjælper. Victor, det er derovre ved vandet. Den er sø der. Ja, jeg ved det godt, jeg har set dig. Er du inde ad gangen? Haha, de dør nu. Hvad siger I? Undskyld, Vitus, du slår mig! Du går ind foran mig. Ja. Jeg fik den ene af dem. Han smed Det er dødt, Victor. Det er dødt. What? Lol, han nåede inde på. Ja, jeg har 2 Jeg tænkte... Hvad? Vitus, har du en stik? Nej. Ellers Yes, skal han jeg er... tage et jernsværd. Yes! Victor, skal vi lave deathmatch? Bare Victor. Jeg vil altså gerne lige have en stik. Jeg vil gerne have en stik. Men Victor, du skal til noget af dit armor af, så. Ja. Men vi kan ikke blive ved sådan, for jeg skal også snart lukke af, fordi vi får gæster. Bare en enkelt lille skidestik. Jeg tænder lige min blæser. Du kan da ikke høre nu, eller? Du kan da ikke høre nu, eller, Victor? Nej. Okay. Victor. Nak hinanden. Har du, hvilket slags svær har du? Sten. Det var altså bare rigtig gerne have en stykke.
Men det kan ikke blive ved sådan her. Det er jo ikke den eneste rum, vi kan spille det i. Vel, jeg skal lige have fuld liv. Okay, vi kan godt. Ja, så min buks. Fordi jeg har nævnt, at den bukser af. Ja. Vel, jeg skal lige op på 3, 2, Så 1. nu. Oh fuck! Du ved godt, jeg har 12 liv, fordi jeg spiste golden apple. Jeg havde absorbering. Ja. Okay. Det var det for denne gang, ikke Victor? Jo. Farvel YouTube.